to sorte kugler, og så der til sidst så min lillebror den der kyssestav der. Og jeg lavede sådan et Du har ikke med. Hvis den idé kom, så er det en lidt underlig idé, men lige den ved jeg, hvor den kommer fra. Men det er sådan en idé om, at folk, der har viljestyrke, selvom de har et handicap, eller om de er begrænset på nogle måder, så man finder nogle redskaber, ikke? Også sådan ældre mennesker, der bliver ved at tage et par briller, og så sætter de nogle andre briller ude på dem, ikke? Eller, jeg husker, der var også en mand der, hvor jeg voksede op, når vi ringede på, så fik man altid en slikpind, der nede Valdemar, eller også fik man nogle småpenge. Han var ikke børnelok eller noget, han var bare rigtig sød, og vi var vildt tavlige. Jeg kom hver dag. Hej Valde, må jeg ikke få noget? Og så en dag, så havde han en krukke med småpenge, og han kunne ikke nå de der småpenge nede i bunden med hånden, så han tog sådan en kæmpe stor grydeskæg og stod og delte småpenge ud. Og det så absurd ud. Jeg kan huske, at jeg tænkte som 8 år, og tænkte, okay, det ser helt vanvittigt ud. Så jeg synes, de der redskaber, altså det der med, at man folk, der ikke kan nå fjernsyn, ikke, som opfinder en lang pind, som de kan sidde og stikke med, tænker, det på en eller anden måde, som viser noget viljestyrke, eller der er fandme ingen, der skal sige, at jeg ikke kan det der. Så han skulle have sådan et kokker fyldt med redskaber, robotarme og alt muligt. Og... Ja, og det er meget fedt, han går ind i super. Ja, så må han indrømmet, at det er godt for ham.